Yes, god torsdag. Så er den 20. Jeg ligger til Star Trek, så er det også fint vejr derude. Tænk på at gå en tur til Lidl og hjemme, altså. Mangler toiletpapir, har kun 4 ruller tilbage. Lidl har billig pizza. Men jeg har altså masser af mad. Der er masser af mad i min fryser og sådan noget. Der er kun der er så 4 ruller toiletpapir tilbage. Hvor den ene er ved at løbe tør, så skal det gode at købe noget toiletpapir. Jeg har nogle flasker nede i kælderen i en pose. Jeg kan lade tage mine flasker med det. Mangler sådan en tamari. Jeg har kun, tror jeg, 100 kroner tilbage. 100 kroner tilbage af de der 300 hævet. Så jeg har ikke brugt penge på min kassekredit endnu, men der er altså heller ikke nogen penge tilbage. På min softkredit, der er kun få kroner. Håber jeg, den der kravlede op her. Sådan en mølle, eller sådan en fjern, nu så fjern de dyr, når jeg kan finde den. De kravler her. Vi går ud på toilettet på den. Så jeg fjerne de der dyr ansigter, og lige så snart jeg ser dem. Jeg har set videoen ude for, jeg optog i går med det kamera her. Det er altså ikke særlig god kvalitet, det ved jeg godt. Så jeg er nødt til bare at optage, hvad jeg har. Nej, jeg bliver nødt til bare at bruge de kamera, jeg har. Det er sådan et gamle kamera, der nok optager bedst. Det der pocket kamera. Jeg har lige en lidt rundt her i lokalområdet og laver hundredvis af videoer. De giver mig forskellige problemer for kamera. Jeg ved ikke, hvem det optager, når jeg går ud. Hvor vi nu er, så kan det lige skade mig så. Så der er ikke helt mange der, mennesker, der godt ved, at jeg er YouTuber. Jeg har optaget videoer mange år. Der er mange mennesker, der godt ved, at jeg er YouTuber. Så jeg vil lige tage den pose med, fordi den der pose flasker nede i kælderen. Og den er i dårlig pose. Det går imod mit cykelhjul. Så med det så regningerne er jo betalt, så synes jeg bare at hygge mig. Jeg skal i hvert fald lige få fat i noget toiletpapir. Det er noget varmt på. Men solen skinner, så kom formen skinnen ind af min vindue om ikke så lang tid. Så kan jeg kigge lidt på frimærker, men det er så også lidt kedeligt at kigge på frimærker. Egentlig. Det var jo meget sjovt lige, men det var ligget der 15 år med lige kigge. Jeg kan bruge dem som en anden form for indhold til min YouTube-kanal. Jeg kan dele dem op i landen og sådan noget, så kan jeg se, man skal ikke til at bruge tusindvis af kroner på det nu. Så var der hele tiden, jeg mangler noget, de kan sidde i, jo. Så, men det er ikke så vigtigt lige nu, jo. Så, men lad os prøve at komme ud af døren stille og roligt, og få kom til Lidl, jeg skal lige min næse drøbe igen, og så lige et pus med næse. Så i hvert fald lige få, måske få fat på 2 pakker toiletpapir. Jeg har bare købt det billigt.
Så det er jo så 40 kroner, og så mangler jeg til en af saltet som ej. Lad os købe sådan et hjemme. Hvad sådan en rulle her? Koster altså 40 kroner. Sådan en rulle boller i karry koster 40. Sådan en koster 8-39 kroner. Sådan en her. Prøv at få fat på sådan en. Lige gå hjemme og se om de har sådan en. Så jeg skal skifte tøj nu og så. Men jeg er ikke sådan helt vågen nu. Jeg skal lige have et par minutter for mig selv til at skifte tøj og komme ud af døren og så. Stille og roligt.